Velkommen til, der kommer en ny opdatering, og forhånden er tilføjet endnu flere guld-items, vi skal da tjekke ud i dag. Vidas' guld-drumgun er endelig kommet. Vi har også fået en guldbanan, og ikke nok med det, er der kommet et nyt våben, og flere ændringer, vi også skal snakke om. Så husk at se videoen helt til slut, så du ikke går glip af alt det nye. Hvis du er ny på kanalen, håber du har lyst til at abonnere, og så klokken til, ligesom jeg viser på mobilen lige her. Det er gratis, så kunne være mega fedt. Husk at bruge kogonen til items, som det der sætter enormt meget stor pris på. Og du kan som altid finde dit helt eget kogonen til MS på kogonen.dk eller tryk på linket i beskrivelsen. Så det allerførste skal det op i item shoppen. Og her der har vi det helt nye midterskin, og det skal vi selvfølgelig have. Og inden jeg køber det, hvis du har skulle tænke dig det, så husk at gå ned i hjørnet hernede og skrive Golden Jay reklame for min kode, og så støtter altså mig. Og så skal vi ellers bare have den der store pakke derovre for alt sammen med. Der er også en Lego figur, så altså meget nice ud. Lad os få købt og så få taget jeg skinnet på. Og her der kan jeg altså se, at den bliver helt guld, så jo flere kills vi får, jo mere guld bliver han. Og pickaxen her er altså ja, en guld pegefinger, eller sådan er guld en. Og det er også fordi, at alt det midter, tror jeg, det bliver guld. Så hvis jeg tager det her våben op og så smider det igen, så kan I se, at det bliver guld. Så det er altså ret cool. Vi skal faktisk lande derude ved ja, den der båd, som I kan se. Og hvis jeg åbner mappet, kan I se, den ligger helt derude ved ja, venstre side af mappet. Fordi altså dernede, vi kan få den der guld drumgun. Og så de andre drumguns, de er altså også godt bedre. Men altså nogle ændringer, der kommer ind på senere i videoen. Nu skal vi allerførst ind til ja, båden dernede. Se om vi får den for os selv, det tror jeg ikke, men og lov og håb. Der er allerede en dernede, så der er tre personer her. Det bliver nu en fight, vi skal ud på nu. Vi starter med testen der. Okay, nice. Hvor er en deroppe? Kom her. Det var første kill. Så lige få poppet der pixel her, fordi der er så flere på båden. Der kommer en til flyvende. Wow. Nice. Du har flowberry. Så kan vi lige få poppet den. Og se, vores skin er allerede sådan. Ja, næsten fuld guld. Ja, du har drumgun. Og så. Ja, perfekt der. Det er sindssygt. Så tager vi den der. Amidas' drumgun. Dog ikke så meget. Hvad hedder det? Liv. Så lad os lige få poppet det sidste flowberry. Og kan se ned ved en inventory, så Amidas' drumgun. Den er altså også guld dernede. Så hvis jeg dropper den en gang, så bliver alle våben selvfølgelig guld med den. Altså Amidas' drumgun, det der. I Amific. Og den kan man købe på båden af Amidas, der går rundt. Og den koster 600 guld. Og her der har vi en. Jeg skulle tro Amidas. Ja, bare Amidas overalt. Jeg kan lide det. Ramt. Ramt igen. En, der har drumgun. Eller hvad hedder det? A Frenzy Auto Shotgun. Hvad så? Hej. Den ramte. Det var rimelig snit. De prøver at gå helt ned her. Kom så, medkit. Og bandage. Vi finder et medkit eller Amines bare et eller andet. Jeg tror ikke, men lad os lige prøve at få poppet dem her. Jeg tror, det lykkedes os at løbe sådan. Ja, nogenlunde væk. Og skin er altså også blevet helt guld. Det ser altså ret cool ud. Og kun tre kills, altså ikke så meget med den. Det er også fedt nok. Ej, så tager jeg flopper, så er der Amines der. Hun har den nye guldbanan. Ring derop. Den ser meget godt. Au. Så også en, der rammer rimelig godt, det der. Vi får poppet to minis igen. Og det banan, den gør, det er altså, at den giver liv. Så det giver op til 100 liv. Og så får hun også lige en speed boost effekt. Gå dernede. Ej, du gik ned. Jeg har set dig. Yep. Der er altså ikke meget, du kan gøre til den her Midas Strum Gun. Du har en lille frenzy. Den tager vi. Så hvis jeg popper bananen her, og så I går op her. Og røgser ned vandet. Så kan I se, at når jeg hopper, så får sådan en kæmpe speed boost effekt. Så det minder lidt om den der medalje, Søvses medalje. Og må han også speed. En, der svømmer rundt hernede. Skal jeg laser dig med Midas Strum Gun? Lad os prøve. Den skyder bare så hurtigt. Altså, mega nice. Jeg tror ikke, der er flere personer, så... Jeet! Vi skal bare afsted. Vi får farmet godt med match, så vi er klar til næste fight. Jeg har allerede 5 kills. Det er en meget god start. Og nogle af de ændringer foran, de har lavet, det altså... Ja, snipers, de dropper ikke lige så meget, som de har gjort førhen. Og så kan man ikke længere finde dem i... Ja, grå og grøn. Så nu er det altså kun blå, lilla og guld snipers, man kan finde. Og så drumguns fire rate, altså hvor hurtigt man skyder. Det er gået en lille smule op, så man skyder hurtigere. Og så er damage også går lidt bedre, så man skader en eller to mere, efter hvilken rarity man har. Så er der shockwaves, dem jeg gerne have med. Og zup! Så har vi lige lidt mere liv. Og så har vi Huntress der med. Den er også godt bedre. Så når man skyder et skud, så skyder de lidt hurtigere. Så man ikke skal kigge lige så langt frem. Og så har vi Chains of Hate. Altså den her holder her. Man trækker spiller over til sig. Så før han gjorde det 30 damage. Nu gør det altså 40 damage. Og Frenzy's Auto Shotgun jeg også holder. Den har også gjort en lille smule værre. Førhen der kunne man skade sådan. Ja, ret godt, selvom man var på god afstand med den. Det kan man ikke så meget mere. Så det er en lille smule lavt med den. Så Frenzy's Shotgun. Jeg kan godt forstå, at de gør den en lille smule værre, fordi det er stadig en ret god shotgun. Så nu får de flere shockwaves. Og det er jo derovre i 30, vi kan prøve at gå hen til. Og splash, yes. Det er altså ret god med den. Jeg ved det ikke, i stedet for minis. Jo, lad os gøre det. Eller så skal vi droppe den her. Jeg kunne have her med den. Ja, det tror jeg, vi gør. Det ser altså en lille smule anderledes ud, når man sådan til at putte frem. Det ser bedre ud nu. Jeg ved ikke, om de har ændret det med den. Det kunne det godt være. Så har vi airdroppet. Altså, det her træ her, de skal væk en gang. Sådan der. Jeg ser, vi får. Det var spændende. Der var der ikke. Ej, der har vi jo en guldkylling. De kan altså lægge nogle guldæg, der kan give... Jeg tror, det er 150, eller også er det 350 guld. Jeg er ikke helt sikker med den. Altså, ret nice. Og hvis man... Jeg skyder den. Jeg beklager med den. Kom her. Jeg missede.
Sådan der. Så tror de altså. Jeg var skuld. Og var godt nok kun 12, så de der guldæg der, de altså er langt bedre. Men det kan være, hvis vi løber den her vej, at vi måske kan finde et guldæg. Så nogen, der har en kæmpe fight derop. Men inden vi så derop til, så kan vi lige gå hen til tårnet derover og se de næste zoner. Jeg tror, vi tager bilen, fordi de går altså helt derover. Og så skal vi bare læse med Midas og Strumper nu. Lad os se, hvor hurtigt vi kan skyde. Oh, det går pænt stærkt det her. Nice. Og så lige jer. Der var ikke nok skud. Så gør vi sådan her. Super. Så tager vi keycard i stedet for minis. Så er det ellers bare tilbage igen. Ind med kortet. Nice. I husker at flatte den her dropgun her. Der er en til guldkylling derovre. Altså, jeg er lidt ofte over. Og se en med medalje, der er på vej op til mig. Vil du så være hernede et eller andet sted? Der, jeg har set dig. Oh, en, der rammer rimelig godt. Så kommer du bare ind i min boks på den der måde der. Okay, sindssygt. Men så kan vi altså prøve at finde det nye våben, som vi ikke har fundet endnu. Der er så kommet et ekstra våben. Det er ret svært at finde med den. Lad os lige satse på, at vi finder det her. Okay, så. Okay, nice. Bare første kill. Så tager vi din frenzy, fordi jeg havde ikke nogen. Au. Vi skal prøve at spise bananer, så bare jeg flyver derover. Det var noget at hoppe det der. Jeg tror, du løb herned. Det var tæt på galt med den. Det var meget godt, du ikke havde særlig meget liv, så der bare lige skulle skud til i hovedet. Nice. Så var vores skin altså helt guld. Det var endnu et kæld. Der var altså 4 kæld allerede. Lad os lige få skudt nogle kroner ned for at se, om vi kan finde det der nye våben. Det var heller ikke den der med den. Skal vi prøve at tage den? Det vil jeg godt prøve. Men du sætter altså en lilla frenzy, så jeg tror altså, jeg tager den i stedet for. Men lad os prøve at tage videre, så håber vi finder det der våben på et senere tidspunkt. Og der er en her, der skudt de der bosser der. Så kører vi ind i der. Du fløj rimelig højt op. Op igen. Okay, nice. Ind med kortet igen, så vi kan se de næste zoner. Der har vi altså de her guldæg der. Hvis vi trykker, så er det altså 350 guld. Det giver sådan rimelig meget guld. Og der har vi et tag, så de får taget det. Selvom vi har fuld guld, så det kan vi ikke tage. Og et tag dernede. Og se, der skyder der. Så der er fight. Du har bokset inden. Det er Michael nu. Jamen lidt i hvert fald. Jeg havde ikke fik. Jeg har skudt dig herover. Sådan er det. Du har altså Midas til Stromgun. Super. Og så kan vi lige smule ned i bunkeren her, så få sat nogle våbenmods på. Der har faktisk ikke været nogen hernede, så lad os se. Der var en lille frenzy. Den har faktisk Stromag på, så den tager vi. Og der var en sniper. En shockwave der. Den vil jeg gerne have med. Og så tror jeg faktisk bare, at vi tager Bixels med. Det er spændende her. Det var der ikke. Og jeg tror ikke, man kan sætte de der våbenmods på Midas til Stromgun, fordi den er mythic. Så nope, det kan man ikke, men de andre, der kan man altså. Og den her, der tog altså den med drumbag, så det er fint nok. Så kan vi tage den der laser på. Lad os gøre det. Og kulbananen der, den kan vi da godt lige spise. Hvis de snup den, for de har en lille speed boost. Men vi har desværre ikke været så heldige at finde det. Ja, nye våben, der også er kommet. Og det er altså den her deagle her, den er kommet tilbage igen. Og den her gang her, der kan man altså også sætte de der våbenmods på. Lad os lige prøve at holde om i. Jeg finder en sailor, men det er i hvert fald det nye våben. Lad os prøve at gå hen og fight medaljen, der skulle være herovre ved. Så det ser ud til, at den er ved at tage bossen ud. Der. Nej, jeg ramte ikke. Okay, altså, den er vej rundt. Du er der. Okay, nice. Det var virkelig en hurtig fight, det der. Så tager vi din... Hvad er det der? Altså, den fra Grimgate. Så lad os lige få laser bossen ud. Du der. Oh! Okay, super. Så tager vi din medalje, den der Cypher-medalje, der giver liv. Og der er så kun 7 spillere tilbage, og vi har også 7 kills. Og hvorhen er de så? Der er bygget derovre. Og hvis I kunne tænke at se en video, hvor jeg prøver at lave Skybase, så husk at give videoen en kæmpe stor like. Det er altså mange ting, man kan redde sig selv med fall damage med. Der er ikke lige nogen, der ser mig, så lad os bare tage tilbage igen. Så vi hopper bare ud over. Og så skal vi lige have dashed. Så vi ikke tager fall damage. Næste zone igen, den går faktisk herovre, hvor jeg er lige nu. Også en, der døde der, så er der altså kun 3 andre tilbage. En, der har en sniper. Det var godt, at jeg nåede at se det. For 20. Og efter den her zone lukker, så går næste zone altså derom bagved. Men heldigvis har vi de her dash, især vi har også 2 shockwaves. Skal bare ikke blive headshot-sniper, det er så irriterende. En, der løber dernede. Åh, oh, yeah. Så der er kun en tilbage nu. Og en, der er død til stormen, løber altså lige derop. Og zup. Jeg skal bare spise løs. Nej, så skal jeg lade, inden hun hopper. Han får 29. Den rammer sindssygt godt. Au. Den bliver virkelig svær at vinde, den der. Yeah. Han får 25. Jeg har ikke mere healing. Det er ikke så godt. Men altså dernede. Det kan også godt være, hun ikke har så mange mats måske. Han får 25. Og zip. Au. Det kan ikke være. Så hopper hun op og får mig. Jo, så det bliver altså til en anden plads. Husk at give videoen et kæmpe stort like. Ellers bare sige tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.